Blitz. Fuck Blitz. Nå, jeg er også en mulighed til at starte. Vi skal lige varme op, jo. Moisty. Ja, det tænker. Mangler der stadig noget i Moisty, eller hvad? Ja. Så er det altså fatale fields. Der er meget mange, der hopper, når det er tæt på. Det er lige meget. Så kan vi få nogle kills. Se. Lige godt. Skal bare have en masse kills. Ja, mangler ikke måske med den her, man. Det er ikke så tidligt, at vi mangler stadig en masse af de der weekly challenges. Jeg spiller på mest på den anden. Hvorfor spiller man bedre på den? Hvorfor spiller du ikke bare på den her med dem? Jeg spiller også godt. Det er den her, jeg kan spille både med dig og med dig og alle andre. Nå du op. Du så også godt, jeg har skrevet ind på Fortnite, ikke også? Ja. Så jeg har taget stueetagen. Så du behøver ikke blive chokeret, hvis du lige pludselig ser sådan en flot fyr løbe rundt hernede. Okay. Men på den anden, der er jo fandme en par... næsten stadig. Jeg bliver beskudt efter et eller andet fra stadig går. Så skyd igen. Hvem var det der? Wow! Op, op, op! Åh oh shit, jeg har ikke nogen materiale overhovedet. Jeg skal lige skaffe mig selv nogle materialer her. Bare i stedet, så jeg kan bygge en lille smule i hvert fald. Wow, det lagger helt vildt det her. Ja, jeg dør, hvis jeg ikke snart bygger. Nå, han er derhenne. Åh oh, ja, okay. Sådan kan man også gøre det, altså. Der bare kommer tre løb, det bare skyder på fra hver sin retning, mand. Ja, så havde den et af mine skarer. Jeg fik nok det. Ja, den et af dem, han havde en skar, mand. Men jeg fik da nok ned af hans shield af, så det er fint nok. Drenge, vi skal lige lande i Pleasant Park. Jeg skal lige lave nogle weekly challenges. Ja, du skal åbne en kilde for. Ja, Pleasant Park, der skal jeg også stadig nu kiste, det er rigtigt. Jeg mangler også stadig den der med visit 3 gas stations. Ja, det er den, jeg vil klare nu. Ja, den er virkelig nem at blive Pleasant. Der skal vi bare lande der, og så dernede til, og så dernede til. Ja, så hernede til. Netop. Vi starter, så lad os starte i Pleasant Park. Jeg har prøvet at gå efter det der, hvor man ikke starter i Pleasant Park, der er fucking svært. Fordi selvom så kommer du op til Pleasant Park, hvor alle folk bare har god loot. Har du da kigget lige på kortet? Jamen, jeg har set på kortet. Jamen igen, jeg har prøvet, hvor jeg vil starte herhen, og så herop, og så ned i sovlet. Åh oh, ja! Jeg fik heller ikke klar. Men jeg klarer den, da jeg tog på at bare skyde med en gang køkken. Din fucking retard, mand! Ja, okay, vi laver den lige også. Først der, så der, og så der. Fucking bøv. Der ligger 14 tanker. Jeg lander i huset til højre på tanker. Jeg lander lige ude på
fodboldbanen, hvis altså jeg vil komme længere ned end det her pis her. Du har lagt så skidt meget. Og der er en anden der lander der. Så på den måde også. Der er jeg også nu. Jeg går ind, hvad det hedder, ned under. Jeg er nede i hundehuset for lang tid. Vinder du det? Ja. Sinds. Var der også. Jeg vil bare se, ja. Jeg er skudt ind i... Og hvis du bliver bange, så er det bare mig. Håber, det er sgu da rigtigt, det her hus, er det det med kælder? Nå, så skal jeg bare lige op og hænge kiste hurtigt. Ja, den havde du glemt. Ja, en bedre i. Ja. Nå. Skal vi løbe? Åh, cirklen, den er perfekt. Jeg bliver skudt efter herovre. Ja, jeg kommer nu. Det er det grå hus vest. Det grå hus til vest, det der henne. Det er betrædet i. Ja. I hvert fald derovre, jeg blev skudt fra. Jeg ved ikke lige, hvor de er. Jeg kan ikke se nogen. Men jeg tror, det er de eneste ud over os, der er her. Så skal vi ikke bare høvle dem ned. Jo, de er derhenne. En ramt. What the fuck, man? Så save mig dog, man! Ja, man. Ingen op. Er der flere? Jeg kan ikke høre, altså. Hvem? Den sidste, den var også. Hvad hedder han, hun? Jeg skal sige det i stedet for. Jeg aner ikke, hvem fuck det er. En eller anden, jeg kender. Oliver, du kan nå den der. En eller anden, jeg kender. Ja, det var også den, jeg havde tænkt mig at tage, kan jeg så godt fortælle dig. Det smager bare noget på et tidspunkt eller lidt. Bare lav en dør der, hvis det er. Så skal jeg gøre det her lidt hurtigere. Ja. Sådan der. Jeg går lige ud og tager noget mad, dreng. Ja, ja. Er der nogen taxa? Ja, jeg har en tag. Hvad er farve? Grøn. Er det ikke en blå her? Jeg har lige gået i kælderen for at se, om hun der bøssen sidder hernede. Der er ikke en skid, jeg har været nu. Men der er ikke en blå ovenpå. Det er et taktik. Ja, jeg kommer lige på tarten. Så, vi skal ned mod næste tankstation. Sådan det. Så jeg hører bare med en SMG ham der. Ja, det var ikke fik nakkeren, så var Rasmus der med. Det var også fedt, hvis jeg havde nået den. Så jeg prøvede også at se, om jeg kunne nå en nakkeren, men min computer begyndte at lagge alt for meget.
Nej, til noget kun var alene. Men ellers havde været meget ude i hold. Så, nu er noget sidste. Ja, jeg skulle bare lige være sikker på, at jeg havde besøgt den. Ja, det gør jeg også. Ind i butikken for at se. Jeg synes, der er klart den anden, der... Mødte jeg en nede ved den sidste, jeg knækkede. Ja, jeg synes, det er også en eller anden. Men du har fuldt, og jeg i det hele, og jeg... Næsten til det hele. Og det går, hvis man kommer herfra, man kan stå op og bjerget for timer. Der har været nogen i hvert fald. Der er en. Ja, altså. Syd i Det Hvide Hus. Han har i hvert fald mistet 80 HP. Han er 1 hit. Han er 1 hit. Enough. Wow, wow, der er også en deroppe bagved os. Ah, jeg er nok. Wow, der er to. Jeg var one hit der, der var ikke noget at gøre. Men jeg nåede forhåbentlig. Nej, jeg nåede ikke engang det. Jeg skal selv, så tanken. Jeg håber selvfølgelig, jeg nåede den der, for jeg stod lige ude for tanken. Nej, det var ikke engang tanken, det der. Den er klar. Challenges. Den er klar for min. Week 5. Jo! Ja, det er noget lige akkurat. Åh, hvor jeg heldig, mand. Hvor det fedt. Hvor det fedt, mand. Whoop, whoop. Ja, så skal vi smide ham dem, der kan ikke blive med, for. Jamen, er han ikke inde, eller hvad? Han skal ned noget, jo. Nå, det hørte jeg slet ikke. Bum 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 bum. Jeg skal lige se min challenges. Jeg har ikke engang klaret. Jeg har klaret 0 for week 1. Week 1? Ja, det er bare 2. Det kan godt være, at jeg bare skulle begynde at klare dem alle sammen. Du kører fucking hurtigt op i level og tire, når du gør det. På den anden, der er næsten klaret alle weekene. Der mangler egentlig 4, når 1 er der. Er det det eneste, du mangler? Mm. På den anden? Ja. Okay, men. Den her, der kan jeg spille med både dig og alene, og den bedre sådan her. Ja. Vi spiller over bedstigt. Jeg skal revive en 5 gange. Yes. Den mangler, ja, det er ikke helt godt. Jo. Der mangler 2. Og også de revive en gange. Jeg mangler 4 på den. Men den er rigtig nem at klare, fordi der kan ens marker bare hoppe ned fra et højt sted og blive knocked, og så kan man bare revive ham, og sådan kan man bare gøre hele tiden, jo. Nej, jeg skal eliminere på stykker i en fedt og fedt. Skal vi spille lidt uden arm? Hvad fanden var det nu, jeg skulle ud derinde? Vi skal lige først til Pleasant Park, så bagefter kan vi lige løbe over i Hvad det hedder? Tilted Towers? Bare skal lige over have nogle kills. Jeg mangler lige nogle kills til Tilted, nemlig. Okay, og har jeg simpelthen højere XP boost end dig? En hvem? Nå, der var han sgu tilbage.
lige komme til at smide det ud. Ja, det er fint. Nej, vi kan bare lige tage en match her. Nej, jeg tænker bare, at vi tager en time med, så jeg skulle æde. Nå, men skulle du ikke æde, fyr? Jo, jeg er i gang. Nå, så lige skal tage en time med. Haha, jeg har også lige fundet der take the L emote. Hvor skal du herovre? Jeg mangler en chest at åbne det op, hvis mangler jeg to kills nede i tiltet. Jamen, det ser bare så. Det var det bare en af, og så ser du på fodet, der er en, og så ser du ind, og der er en til spids. Mhm. Vi kan også til tiltet først, og så tør pladsen bagefter. Altså, så der er kørt til tiltet, så nemmer den før. Jeg kører lige ned over rundt, til jeg kommer langt ned. Ja, det gør vi begge to. Vi skal bare sørge for at lande sammen på. Se. Det er fint. Lad os lande Ja, efter mig. Ej, der er ikke op med. Der er nok, fordi du ikke landte op. Dit fede idiot. Der er færdig. For helvede, Kasper. Du skal sige sådan noget hurtigt for helvede, altså, sådan så jeg kan nå at flyve væk igen. Jeg har jo ikke nået op, mand. Nåede du ikke derop? Nej. Mand. Ja, der lignede du lige præcis et land derop. Bare gå i krig. Og så find nogen at gå i krig med. Jeg fik et kill. Et kill. Du har kun et kill. Det skulle også mig, der knippe ham den første, mand. Fuck min. Ja, ud med dig, din hund, mand. Jeg burde have to kill, mand. Du havde et, mand. Kan du fatte din hund? Det er fucking kamp, der er skød, SMG efter ham der. Prøv at høre, mand. Bare bold dig selv, ikke også? I lyder kraftigt, som et par, der er ny gift, mand. Nej, men Oliver, så du det? Jeg så det godt, mand. Luk nu røven, mand. Der stod der, jeg knockede ham. Ja, du knockede ham, men det var ham den anden, der finishede ham. Ja, men det er derfor, efter... han knockede ham. Nej, ikke efter den nye opdatering. Er der kommet en ny opdatering på det? Ja. Fuck mig, tak. Det er den, der finisher, der får killet. Det er rigtig nok. Ja, det er fucking klopt. Jeg synes, det skal den der nokker, den gør en ud af billedet. Hvad fedt pick kommer du? Mig? Ja, dig. Jeg er gammel med solo for helvede. Jeg troede, I skulle spille. Vi er indianer, mand. Vi venter bare på, at du er færdig med det. Jeg er ikke færdig med det. Din fede indianer, uk, mand. I kan sgu da bare spille ind imens, mand. Ja, ja, så altså lige snart vi kommer ind, ikke også, men så dør du i det der spil, du er i. Og så kan vi blive ved med at sidde sådan, jo. Altså, jeg har kun 9 HP, så det kunne meget godt passe. Nu har vi ikke engang et, man kan godt nå. Gem dig i en busk, indtil vi siger til. Ja, vi skal nok spille dig om at spille på den tidspunkt. Dø! Men så er du også med på at spille i aften, nu? Ja, ja, jeg havde tænkt mig, at jeg skulle streame det meste af dagen. Jeg skal sidde og spille sammen med Andreas i aften. Skal du sidde og spille med Andy? Ja, hvad er han har fået sig? Ja, det er fucking klamt, er det ikke? Jeg var den første, der talte til ham. Du sagde til lykke til ham. Nej, det var du ikke. Ja, det var. Nej, det var du ikke. Jo, for det gjorde jeg sådan lige ud over 12 år. Eller, nattede han så.
Ha! Jeg sad og spillede med ham i dag. Nu kører vi fucking chill Pleasant. Ja, chillet først. Nej, Pleasant først. Ja, fordi jeg mangler kun, jeg mangler kun to kills nede i tiltet nemlig. Drenge, jeg drev mig selv nu. Jeg er sådan en pæst, vi ikke kommer af farten. Så kan det godt være, at jeg kommer til at bolde dig i røven. Så jeg knipper dig for penge. Jeg vil hellere have sådan en iskold kølig grøn på, på glas. Jeg tager bare toget til Tyskland. Tager du toget til Tyskland? Turen til Tyskland. Nå. Hold kæft, men jeg skulle lige sige, tager du toget til Tyskland, så smadrer jeg dig. Hvorfor starter I, når jeg lige har sagt, at jeg fucking dræbte mig selv? Vi var startet. Vi startede før, du ser jo en gang tænke så. Og det var, jeg hoppede i kælderen. Ja, ja, men jeg er først på vej over til pladsen nu. Det ved jeg godt, du lander op på. Ej, det eneste, der ligger nede, det er 3,1. Hvad er det for noget shit? Ja, en håndpistol, man. Hvad kan jeg over? Nej, lad nu være for helvede. Ja. Nej, slå. Ej, nu stopper det, mand. Hvor fanden er ham der henne, mand? Fucking hacker. Shit. Lad nu være. Hvor er så? Ja, han er et eller andet sted til din venstre side hen over bakken derhenne. Fordi derhen der bliver også skudt fra hele tiden, men jeg kan bare ikke se ham. Han har et eller andet en invisible hack på, eller sådan noget med en fed luder. Jeg bollede ham i går. Jeg bollede hende i morgen. Skyd nu bare. Fedt er sådan der hund, hund der, mand. Hvordan har du det? Jeg kan ikke lide, når der er noget ned, ikke? Der var en fucking luder, mand. Fuck, jeg glemte op. Hvor skal du forstyr den? What? Han er 1 HP tilbage. Så? Du var det dummeste, lige meget hvad du siger. Er du stadig ude af spillet? Eller har du startet nyt? Det var det, jeg sagde, så kan vi blive ved jo. Har jeg startet nyt? Ja, der er 95 i live. Ja, men så går jeg ud og pisser og ryger smøg. Ja, tag computeren med dig. Nej. Jo. Hvor? Sådan. Ja, så kunne vi starte en nyt, og så kunne han dø og komme ud, og så kunne vi starte en nyt, og så kunne vi dø og komme ud. Ja, så kan vi blive ved jo hele dagen. Ja. Fucking dumt. Han er ikke helt klog, ham der, Rasmus Klog der. Han har ikke fået sin pandekær med kokain i morges. Ham der er Captain Klog der. Ja, eller Captain Hatter, skal han, hvad du ved. Professor Pipsis.
jeg skal lige over hente noget at drikke. Hvad så, hvordan er vejret i Ringsted? Hvor? Hvordan er vejret i Ringsted? Hvordan det er at være i Ringsted? Ja. Det er fedt, mand. Jeg skal lige videre om I er lige så små sol. Det har vi. Okay. Vi har høj solskin og 35 grader. Okay. Ja, der er vi 40 grader. Åh, oh, ja, okay. Minus 45. 35 grader høj solskin. Og lækre piger i bikini, der render rundt. Hvad så, Rasmus? Ja, jeg dør nu. Fedt. Det er sgu da på tide, mand. Det synes jeg kraftede mig også, mand. Penge. Hov, det er sgu rigtigt. Det skal jeg lige tjekke først. Jeg skal lige have noget arbejde gjort her. Jeg skal lige ringe til min gamle chef, så jeg muter lige min mikrofon. Faldt han ikke ned? Jeg har ikke gået nu, eller hvad? Jeg nåede lige præcis, hvor det kan lave over, mand. Er du død? Ja, jeg er død. Sådan der. Så burde det være i orden. Sådan det er. Så man sgu 10-68. Ja. Du fletter bare næbbet, ikke også, søsterløstig? Okay, vi skal lande i Moisty Maja. Det er fjernet, det der. Moisty Maja? Ja. Skal du search chest i Moisty? Ja. 7. Ja. Okay, men det var det første gang, du gjorde, mig. Altså, jeg skal lande i hvad hedder det, i Tilted.
Jeg har lige fået 3 kills til det, så det er klart. Det er også i solgangen hjemme. Det er så rigtigt nok. Men den der Mosty Maja, vær glad for at du klarer den nu. Lige i starten af den weekly den kom, der var fucking mange der vandt den. Alle lande i Mosty. Ja. Lige præcis. Jeg har store krig hernede, hvor der var været sådan 10-15 stykker bare lande hernede. Det var simpelthen så irriterende, mand. Men sidder der og tænker, normalt i går, så har man bare Mosty fuldstændig for sig selv. Der er måske en eller to ja. Andre, mand. Mm. Så når man lander dernede der lige i starten af de der weekly piss der, mand. Så lander der bare 400 mennesker dernede, mand. Og stopper og tænker, hvor kommer alle de mennesker fra? Tror jeg hele mappet lander dernede. Alle lander dernede. Nu er der ikke nogen, der lander dernede. Nej, men det er fordi, nu har de klaret den, ikke også? Fordi ja, de ikke venter. Det er fordi, de lader være med at vente. Det er fordi, de er ikke noobs, jo. Og klarer det godt dernede, som i hvert fald får en 3-4 kister hver rundt. Ja, hvis vi lader ham åbne alle kisterne, så kan der være 1, 2, 3, 4, 5. Så kan der være 6 kister. Ja. Jamen, det gør jeg heller ikke. Så tager han bare en loot op. Nej. Hvor meget tror du, han kan have på sig? Jamen, han tager det der godt. Nej, bare rolig. Bare rolig, jeg stjæler ikke loot længere. Jeg gemmer mig bare på det. Okay, hvis jeg stiller mig med en kiste, og siger, at du skal komme og åbne, så åbner du bare, så tager jeg loot. Ja, det er fint. Jeg lander lige i prison hurtigt. Jeg ved ikke, om der er nogen med mig. Det må I kunne se langt bagud. Det er der. Der er tre lige bag dig. Der er ikke nogen med. Jo, der er. Der er fucking tre. To der laver, og en der høj. Jeg prøver at se, om jeg kan komme ind til store tre, men jeg tror ikke, jeg kan. Jeg er nede på den. Ja. Der er allerede to kister der. Der er 1, 2, 3. Fuck this shit, jeg er flygtet, mand. Jeg løber hen til jer nu. Må jeg godt tage den der SMG der? Der var jeg lige ved. Må jeg tage granaterne? Nej. Vi kan bare få granaterne der. Der er ingen. Og så skal vi lige hen til lejehuset, eller træhuset. Der er ingen hen på isbilen. Ja, okay, den tager jeg også lige. Og så yes. Muligvis to op i hus. Ja. Jeg starter bare hernede fra en ende, ikke? Også så kommer jeg bare stille og roligt hen mod jer. Der er minimum en op i huset, jeg kan se på taget. Der er en på taget, og der er ikke nogen nede. Okay. Der er en key. Der er en kiste derhenne også. Og luksus, så har jeg allerede klaret den, tror jeg. Næ, så er det 6. Nej, var det ikke kun... Jo, det var 6. Nej, jo, det var 3 træder, en på isbilen, og så den her heroppe, og den her. Jeg står faktisk oven på kisten. Og hopper. Ja, jeg står også sammen ved kisten. Du skal stille oven på den og hoppe. Jeg holder bare andet, der kommer ud af det. Prøv stille dig og hoppe oven på kisten. Nej! Nu skal jeg lige falde ned der. Nu det ligger derop. Jeg har ikke taget noget. Er der kiste derhen? Ja, jeg står og hopper på den. Okay, jeg kommer nu. Ja, jeg er ikke kommet. Hvad er så skud? Sindssygt. Ja, det plejer der også nogle gange med en kiste. Ja, det er det, jeg tænkte. Er det det? Nej, men det kan være, der er en hen i laden. Jeg kravler op i træet. Jeg begynder bare at smadre træerne nu. Så er nogen af der mangler shield? Ja. Hvor meget mangler du? 50. Har du små eller store? Du skal bare kigge op på hans liv, mand. Nogen der mangler A'er? Ja. Jeg har en hvid sæter. Tager du den med? Ja. Fed nok. Så
Kan du se, hvor langt vi skal? Det er langt. Vi skal også bare blive med. Det er godt, fordi vi er blevet snart her. Nå, drenge, jeg smutter. Jeg skal smutte efter det her game. Okay. Jeg løber mod kvisten, hvor vi kriger dem der. Der er tre deroppe. Vil du virkelig gå i krig med dem alene? Ja, for helvede. Oliver, vent lige, så jeg kan give dig den der. Okay. Skal jeg droppe noget shield herop til dig? Nu må du bare gøre. Luxus. Her. Ja, nu herfra. Sinds. I kan da til venstre for at pinde. Nå, jeg skal også have nogle af de der pistolkills, jo. Hvor er det skal jeg også. Til venstre for at pinde med kortet. Okay. Jeg har en sniper, altså no-scope-sniperen. Så hvis jeg er heldig, så rammer jeg den. En snotgun. Jeg kan ikke se den. Hvor gik med i grotten eller noget? Jeg ved ikke, om de løber. Jeg løber bare. Det ligner lige over til vores nordvest. Der er i hvert fald bygget derhen. Ja, de må næsten være løbet den vej. Jeg tror, der er en herinde. Jeg kommer. Hå, de er herhenne. Jeg kommer. De løber og smadrer træer herhenne ved fatal. Jeg kommer. Jeg skal lige hurtigt have en kise, der kommer. Jeg er lige bag grotten. Dreng i cirklen. Hvis ham der svansen, så har bare givet at stå fucking stille, så det er nok ham. Ja, vi skal også løbe for cirkel. Ja, det er ikke svært. Nej, han er begyndt at bygge derhenne. Vent med at komme hjem, der lige bag. Hvis jeg ikke engang kan komme. Selvfølgelig har vi det. Hvor er de løbet hen? Vest. Jeg er ude nu. Ja. Save dem. Ja. Åh, jeg er knocked. Det er vest, en oppe på bjerget, og så en der er nede for bjerget. Lige ja, ved træet der. What, der var en sniper. Der er også en oppe på bakken, pas på. Ja, han er god til at snipe. Jeg er på vej, sgu da. Nå, vi ses, dreng. Ja. Bare mod cirklen med det samme. Du når det ikke. Eller er det? Nej, det er min tab, hvordan har jeg lige. Hold kæft, mand. Jeg skal stadig revive. Nej, du har fandme her. Midt op. Så hvis jeg revive dig, så kan du revive mig. Lad mig lige nå det. Lad mig lige fucking nå det. Ja, og nu dør jeg. Ja, det passer også fint, så jeg nå til den her medkit, der skal revive dig. Mange. Det er vejret.
Har du nogen vits overhovedet? Nej. Det ser jeg ikke. Det er jeg løb lige her forbi Rasmus' loot. Se om der ligger nogen vets. Der er bandage. Jeg har den. Jeg kan godt nå derinde uden at kirken havde. Du kan også godt nå revive mig igen. Fuck ja. Jeg dør nu. Der bliver bygget lige foran dig. Ja, og vi skal langt igen. Om 22 sekunder. Ja, jeg skal bare ind på cirklen her lige. Lidt lige meget nok her med shotgun. What? Okay, godt så. Han skød dig simpelthen op fra bakken af. Det er det umuligt, mand. Sejt! Bøn! Fucking hacker eller sådan noget, mand. Du... Nej, jeg stikker. Hva? Jeg stikker. Du også. Lige præcis. Nå. Jeg ved ikke hvor mange gange er noget jeg ikke har revived der 2 gange. Nej, ingen af dem, så tror jeg den er med til. Jeg har revived der 2 gange. Jeg har revived en fed luder. Der blev pollet i numsen. Jeg synes også, det er bedre, fordi du nu går. Åh, her. Er det noget, du mangler til det? Jo, jeg mangler 2 kills til det, og jeg mangler 1 chest i Pleasant. Den er gået her, så man lige har brugt. Så springer vi... NU! Vi skal bare sørge for at lande i kamphus. Ja. Vi lander på kirketårnet. Okay. Skal jeg så fortælle dig? Det skal jeg ikke have før nu. Jo, så regner du kan. Nej, det er sådan noget, jeg kan. Okay, jeg når slet ikke hen til kirketårnet. Hva? Jeg når til det første hus lige her. Bare sørg for det, der ligger nu. Jeg er bare en eller andet, der nu. Jeg flyver lige ned i Fuck, det er irriterende, det der i baggrunden hos dig. Altså, det er de der banker. Ja. Der er ikke meget for at løbe på gaden. Der er nogen herinde. Jeg kan se, at de bygger. Ja, jeg fik den anden. Jeg eliminated. Ja, fik den ene. Jeg mistede ikke noget liv på den. Jeg vil gerne have en shotgun. Over. Ja, jeg vil gerne ikke have den der. Ho, der er nogle flere nogen lige dernede. Lige dernede var der nogen. Skal vi angribe? Skal vi engage? Jeg har ikke så mange skud. Okay, jeg er knocked. Ja, finish. Hold kæft, hvor er de dygtige, de der 2, mand.
De kom fra hver sin side. Jeg sagde til, hvor har han hoppet. Han så jo godt, du kastede den jo. Hvor dum er du? Jeg ved sgu da, men han dukker. Han hoppet den jo. Hvad siger du så? Sniper-ræsset med Ikke-Store. Hvor bare det, jeg mangler i Tilted Towers, mand? Jeg kan ikke engang finde den weekly challenge. Du mangler en. Du mangler to før, du fik en før. Jeg kan slet ikke finde den, hvor jeg skulle... At jeg har crossbow elimination, så har jeg fået. Jeg kan slet ikke finde den nu. Nå, det er... Jo, jeg mangler kun en. Fed. Jeg mangler også kun en. Sådan der. Hvis vi lige så før, så er et team, hvor vi nakker en hver. Jo, jeg gik jo også bare fuld maniac på dem jo. Det gør jeg også. Jeg så bare, du var i krig, mand. Skønner jeg mig ind, så går jeg også bare i gang med mig. Nak du på dem, mand. Jeg stillede mig bare lige ind i rummet, ikke også? Jeg nåede kun lige præcis ind ad døren, og så begyndte jeg bare at stå og spraye med en shotgun på dem alle sammen. Er det på begge to? Det er imponerende, de står to mennesker, og de ikke engang lagt dig. Og der er egentlig lidt tid, når jeg kom med det. Nåååå.